Valter, så op og løb. Så. Ja, kom så. Nej, du skal blive et sted. Du skal løbe samme sted. Derovre skal du blive derovre og løbe. Nej, derovre, Valter. Ja, sådan der. Ja, lige præcis. Så bliver det der. Kom så, løb videre, Valter. Løb, Valter. Kom nu, Valter. Du skal løbe. Kom så. Ja, jeg filmer. Ja, jeg gør. Løb, Valter. Løb, Valter. Løb. Nu løber jeg. Okay, så løber Filippa. Løb så, Filippa. Ja, den er sikkert også. Ja. Sådan. Nej, hvad, du skal løbe samme sted. Derop, og så der. Stop der, og så løb samme sted. Løb så. For du skal få mere og mere fart på. Filippa skal blive inde i midten.